står vi her i Gribskov op ved det gamle asfaltværk Helsingevej nummer 7. Nu hedder det Nordsjællands Maskinstation, og som I kan se i baggrunden her, så er der faktisk også fyldt godt op i øjeblikket. Vi har været oppe og lure lidt på ruten her til Danmarks hårdeste offroad duatlon 11. maj, og tro mig, den bliver hård. Vi har været over 5 km rundstrækning har vi lavet her, og vi har virkelig fundet nogle gode højdemeter til jer. Cirka 130 af slagsen har vi, og jeg kan love jer, Froby er involveret for alvor, så det bliver rigtig sjovt. Cykelruten kommer til at foregå over i højre side af skoven, der hvor vi står nu her. Skiftezonen kommer til at være i baggrunden, som vi ser hernede bagved. Vi laver parkeringsplads over bagved. Vi laver en ordentlig dejlig område her, hvor der bare giver gang i den. Og ud af skiftezonen hernede, der rykker vi op i den del af skoven, som ligger over mod Helsingevejen. Og det kan godt være, at der ikke er så mange højdemeter på løbedelen. Men der bliver nogle forhindringer, så risiko for lettere våde sko, den er til stede. Og så skal der altså bruges benbøffer for at komme over forhindringerne. Vi glæder os til at se jer.